dejlig dag. Klokken den er 7, men det er ingen sag. Godmorgen, Mika. Kom nu her. Ej, Tobias, bare 5 minutter mere. Bare gas. Jeg er mega frisk. Håret det er sat, og jeg er mega frisk. Kom så, Danmark, let mig her og se jer. 1, 2, 3, yeah! Kaffe om morgenen, det kan jeg rigtig godt lide. Men det skal nu være latte med mega meget mælk i. Jeg er nu mere til en god kop te. Og det er fordi, at det er super. Havregryn, kornflæks, guldkorn og fras. Hov, hov, drenge. Det er da det, fars. Skålen frem. Jeg tager lige en ske. Au, for søren, det er en brandvarm te. Skålen på bordet. Og så hav. Kornflæks på toppen. Og kanel igennem en sild. Jordbær fra havet. Og en enkelt skive af guld. Det er løgn. Der er ikke mere mælk. Mælk, ikke mere mælk. Ikke mere mælk. Der er ikke mere mælk. Der er ikke mere mælk. Mælk, ikke mere mælk. Ikke mere mælk. Jeg hader, når det sker. Det er tirsdag, og hvad er det her skønt? Har du husket solcremen? Nej, det har jeg ikke. Hvad med kiks og saftevand? Nej, det har jeg også glemt. Åh, Mika, vi kan ikke finde vej. Scooby-dooby-dooby-dooby-dum-dum-dig. Kakaopulver drysser ned fra himmelen. Se hvor den bestøver. Ja, vi ved det siger. Nej, kameraet! Nej!